Hej, mit navn er Emilie Andersen Randberg, og jeg stiller op til kommunalvalget for Radikale Venstre i Hørsholm. Jeg er 37 år, og jeg arbejder til daglig ved Københavns Universitet, hvor jeg er underviser og dyrlæge og forsker. Jeg har 3 små børn, og så er jeg gift. Vi er alle sammen så heldige at bo her på den gamle Langgilde gård. Min mand og jeg, vi brænder meget for at bevare stedets kulturværdier og naturværdier. Vi har derfor for det første omlagt alt vores landbrug til økologi. Vi har udtaget dyrket jord til beplantning, og indtil videre så har vi plantet mere end 4.000 hjemmehørende buske og træer og kilovis af vilde blomsterfrø. Vi har også fremmet vådområder, og vi har projekteret et stort naturgenopretningsprojekt på vores største markareal. I øvrigt så leder jeg også et dyrlæge-velgørenhedsprojekt i Grønland. Men hvorfor er det egentlig, jeg fortæller jer det her? Det fortæller jeg, fordi jeg vil godt have, at I skal vide, at jeg er typen, der kan sætte handling bag mine ord. Og jeg ikke blot spreder en masse hensigtserklæringer. Jeg vil også gerne være de travle forældres stemme i kommunen. Det er udfordrende at have små børn, 2 fuldtidsjob, boliglån og meget mere, og så samtidig skulle dedikere sig til lokalpolitik. Men lokalpolitik afgør altså mange væsentlige forhold for blandt andet også småbørnsforældre. Og derfor så vil jeg gerne tilbyde mig selv til at tale jer travle forældres sag. I mødet med kommunen så skal man opleve en samarbejdspartner. Behandlingen den skal være fair, den skal være rettidig og med gensidig respekt. Vi skal også øge vores erhvervsvenlighed markant og styrke vores samarbejde med det lokale erhvervsliv. For man skal selvfølgelig være glad for at være iværksætter her i kommunen. Jeg mener også, at jeg har nogle personlige kvalifikationer, der gør mig egnet til at være et godt og effektivt kommunalbestyrelsesmedlem. Det er for eksempel, at jeg ikke vil sidde på hænderne, at jeg er energisk, og på grund af min faglige baggrund, så er jeg også specialiseret i at læse og forstå relativt tungt stof, samt at finde svaghederne i et givent udspil. Der er kommunalvalg den 18. november, og hvis jeg skulle blive stemt ind, så lover jeg at forvalte mit mandat samvittighedsfuldt og med fokus på politik. Det vil sige på jer borgere, på miljø og på natur. Og den slags, det kræver kampgejst, men også lige dele samarbejdsvilje. Ikke mere personfnider eller polarisering. Jeg hedder Emilie Andersen Randberg. Lad os tale sammen.